Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave en video sammen med min ven Klar. Nå, jeg får hende lige frem. Hun kom. Jeg vil lige i gang med middagsmad. Nå, men ikke lave en video. Ja, jeg gør det, derfor jeg fik dig herhen. Yay! Må jeg være med? Ja, selvfølgelig. Det er jo derfor, jeg tilsætter dig herhen. Okay. Hvad skal vi lave? Ja, jeg er virkelig ikke noget om det her. Så du, i dag så skal vi lave en challenge. Hvad? En mad-challenge skal vi lave. Mad-challenge? Så vi slår lige sten, saks, papir om, hvem der skal gøre det. Så vi går lige hurtigt klar til sten, saks, papir. Og jeg vil bare lige sige, den der taber, skal smage det. Ja, nej. Ja, okay. Den der taber skal smage det. Okay. 3, 2, 1. Ja, ser du, det tog os lige lidt tid at finde ud af, hvem der gjorde, og alt har været uafgjort indtil videre, så nu gør vi det foran jer. Ja. Sten, saks, papir nu. Saks. Sten, saks, papir nu. Saks igen, saks. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Okay, vi klipser lige hurtigt frem til det endelige mål. Ja, det tog os lidt tid, men vi prøver en sidste gang, og ellers så vil jeg det gøre. Sten, saks, papir nu. Yes! Jeg skal smage maden først. Yes, jeg glæder mig til at vælge mad til hende. Så vi knipser simpelthen lige hende med kameraet ud af døren, og imens tager jeg bind for øjnene. Vent, hov. Ej, så virker det ikke, når jeg gør det. Åbenbart ikke. 3, 2, 1, nu. Gør det. Fint. 3, 2, 1. Knips. Okay, jeg gør det. Er klar? 2, 1. Hej. Så skal vi finde noget mad til hende. Hej Jesper. Det er Dinas far. Hej. Okay, lad os finde noget mad til hende. Hej. Jeg har simpelthen fundet sådan en spinatpasta. Et stykke parmesanost. Noget hvidløg. Og et blåbær. Så lad os se, om hun kan gætte det. Hej, så venter vi lige på, at man kommer ind. Må jeg komme ind? Okay. Hej. Har du bind for øjnene? Hvad? Har du bind for øjnene? Ja. Jeg har taget en hat for øjnene. Sådan. Men jeg kan ikke se, hvor jeg har slukket øjnene nu. Okay, jeg har fundet 4 ting til dig. Okay, du skal styre min hånd derhen, ellers jeg kan ikke se noget, jo. Jeg kan lige dig. Okay. Jeg kan bare lige give dig det her. Okay. Man må også gerne duft til det, siger det bare i. Det første, det er det her. Det føles mærkeligt. Jeg håber, det er noget, jeg kan lide. Jeg kan ellers ikke lide det. Okay, hvad er det? Det smager forfærdeligt. Jeg ved ikke, hvad det er. Det smager forfærdeligt. Okay, skal jeg sige det? Eller prøv lige at gætte. Majs. Nej, det smager ikke forfærdeligt. Jeg ved det ikke. Okay. Det er blåbær. Åh, jeg hader det. Jeg hader også blåbær. Jeg kan ikke lide blåbær. Jesper, han foreslår det. Okay, du skal lige hurtigt tage den her, så jeg kan få fik mig. Jeg har stadig ikke set. Det håber jeg også, jeg finder, som du ser, om jeg kan se. Okay, det næste, det er sådan en her. Hvad er det? Er det noget spaghetti, som der ikke er kogt endnu? Man kan godt sige det. Okay. Fordi jeg gør lige sådan her. Du går bare sådan her, så man lige kan se det. Det er spinatpasta. Mm. Er det noget rigtigt eller ikke? Hvad? Er det noget rigtigt eller ikke? Næh. Skal vi sige, at den er godkendt? Fordi, ja, fordi det er jo pasta. Og det er ikke kogt endnu, tror jeg da. Er det, det er det ikke. Hop. Jeg spiser videre, hvis jeg får noget, der er dårligt. Okay. Jeg lader den der blive til sidst. Den her tror jeg også godt, du kan gætte. Har man sagen? Ja. Der er den sidste. Nu er det godt, du har gemt noget af den der. Håber jeg, tror jeg i hvert fald. Nej. Så er det. Er det stærkt? Hvad tror du, det er? Jalapenos? Nej. Det er hvidløg.
Hvidløg. Ja, rød hvidløg. Okay, så er det min tur. Ja. Tager du den her med? Nej. Jeg kunne heller ikke så spise. Ej, jeg vil lige smage det her. Det smager vel. Okay, men jeg er stadigvæk lidt stærk. Du tager den her på, og jeg går ud. Bare lige sådan, I ved det. Jeg bliver lige nødt til at tage jer med. Så jeg bliver lige nødt til at knipse mig selv derude. I herude. Min far hjælper mig lige med at finde nogle ting, jeg kan prøve. Så som I kan se, tallerkenen er helt tom. Så lad os se, om vi kan finde noget. Jeg skal nok introducere jer for tingene. Men jeg tænker, der skal være fire ting. Det er ostehaps, som jeg ligger her. Det gør jeg her. Jeg ved ikke, om jeg kan se det. Der er lige noget, vi kan. Det hjælper. Det skal vi hjælpe. Det skal altså kunne lave på. Bare kan du også lige skære et stykke til mig. Jeg spiste det så. Det skal du bare lige skære over i halv, eller? Jeg kan også bare lige gøre det. Nu skal jeg lige hurtigt skåre den af, bare for at være sød. Et stykke agurk. Så vil jeg lige, om der er mere. En til mere. Jeg ved ikke, hvad jeg skal være. Jeg vil også kalde det et stykke. Så, det er det. Nu laver jeg lige noget færdigt. Ja. Så. Gætter på, at de knipser os derhen igen. 3, 2, 1. Godt. Vi er her. Hej. Og som I kan se, hun kan ikke se noget. Ah, det er mig. Bare hun ikke. Hvor mange fingre har jeg her? Nå, jeg ved selv nu. Jeg havde 3. Bare lige viden. Hvor mange fingre har jeg her? 12. Nej, det kan man ikke. Hvor mange fingre har jeg her? 3. Nej. Okay, det var godt, du kan ikke se, at jeg lukker lige på det der. Det er fint. Okay, lad mig se, hvad vi skal starte med. Ja. Vi starter med noget lidt nemt. Viser det lige til, guys. Kan der det? Det var lige sådan der. Er det disse? Nej, det er gulerod. Ej, jeg smager som radise. Jeg kan mærke ikke radise, så jeg er ikke så vild med den her. Nu kan jeg få den igen. Okay. Ej, det kan jeg ikke lide. Okay. Mærkelig gulerod. Den er blevet smittet med radise. Sikkert. Ja, det er godt. Jeg føler noget, jeg kender. Agurk? Ja. Okay. Okay.
Han er heldigvis ikke blevet smittet. Er det her mad? Ja. Det kan jeg ikke være. Er det peberkorn? Nej. Saltekorn? Det er salt. Ej. Men jeg vil jeg gerne have sådan en saltbolle. Men jeg tænker ikke, at vi godkender den, for du sagde peber fast. Mhm. Så. Okay, mag bare peber. Ej, ja, ja, ja. For saltet over tallerkenen. Det der. Okay, næste. Sidste. Hvad er det? Ostehaps. Ja. Jesper foreslår også den her. Den her foreslår han også til dig. Nej. Nej, det er for nemt. Hvad er det? Det føles som, hvad hedder det nu, slik, når man lige har den i hånden. Simpelthen, det var det fra denne her video. Ja. Undskyld. Man er stadigvæk ret disse. Det var den video. Jeg kan lige hurtigt knipse mig op i sengen, sådan at vi lige kan sige farvel til jer der. Hej. Hej. Nu er vi her igen, simpelthen. Jeg er simpelthen... Du slukkede den! Ups, jeg vidste ikke, jeg kunne det. Men jeg kunne jo ikke starte med videoen. Det er måske det der radisse-gulerod, der har gjort det. Sikkert. Men det er også den her video for i dag, simpelthen. Måske kommer vi også til at lave flere, og jeg har også en Gacha Live-kanal, den er bare på engelsk. I må gerne like og subscribe, fordi at slå klokke-ikonet til all, gør det, eller jeg stjæler dine cookies. Ja, men så bare ind i kommentarfeltet og skriver, men jeg har ikke nogen cookies! Så bag nogen, og så stjæler jeg dem. Du er et ondt væsen. Ja, okay. Vi er jo, har jo været på sommerferie begge to. Jeg har allerede været på Langeland, og det der, jeg har fået de her øreringe. Og jeg var i H&M i går, hvor jeg fik den her trøje. Men så I kan købe dem der, hvis I er i Langeland og ser den her video, så skal I op i Rudkøbing, og så finder I dem i en butik, hvor I kan købe dem her. De er ikke så dyre, og I kan jo bruge dem som idoløring, hvis I gerne vil være YouTuber ligesom mig. Kan I jo købe sådan nogle her, så kan det være, at jeres drøm går i opfyldelse. Det kan I også bare begynde at lave YouTube-videoer. For hvis I ikke må, så begynd bare at lave videoer for jer selv og vise dem til jeres venner. Det er meget let at hende at lave YouTube-videoer. Ja. Men i hvert fald, det var det for denne her video. Jeg har skidt på min fod. Dina, det viser man ikke til kameraet. Det er lige meget. Okay, det er noget. Nå, men nu begynder det at blive helt akavet. Ja. Men det var den her video for i dag. Jeg håber, I kunne lide den. Like og subscribe. Og vi laver nok en mere i dag. Er I klar?